da kann rein. Ich tue schon mal. Kann man dann sagen, Bern.
lyder det børn? Hvordan lyder det? Thank you.
Die Sekunde ist klar. Okay, ja, was ist gut? Okay, danke, danke auch. Ik van mijn moeder vind het best saai om te doen. Ja. Thank you.
Det går lidt hurtigt. Og dem, der kan, må gerne komme op og synge med. Alt det ved, alt det ved. Texas Chainsaw Massacre. Vi er perfekt for at høre,
Okay, hvad er det, du vil sige til dem? Vi stand fake! Nej, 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 nej. Spil den med kisser! Spil den med kisser! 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 Kisser
Er der nogen, der vil høre 19 dage? Ja! Hey! Okay, så tager vi også det her. Jeg aftalte for at skulle finde ekstra nummer. Det var et ekstra nummer, men det var sådan. Ekstra kisser! Så skal den også danse. Ja, så skal I også danse. Ja, det skal I også danse. Okay, okay. Det er overhovedet bare det. Nå, vi har det lidt på landet.